på spændevejs indenfor til en stribe af udsøgte cirkusnumre fra hele verden. Højtærede publikum, hjerteligt velkommen til vores 108. sæson, og dermed min far i det Bellevejs afskedsforestilling. Han har lagt al sin kærlighed og kunden i forarbejdet til programmet, som han vidste ville blive det sidste, han kunne sætte sit personlige præg på. Det er med vemodighed, men også glæde og stolthed. Vi præsenterer de artister, han specielt har engageret for at glæde jer her i aften. Velkommen alle sammen, og god fornøjelse. Vi starter med ungdom, tempo og charme. Fra Italien, Alex Caroli og Cecilia. Thank you.
Adrian. Thank you.
mig tilbage. Jeg har en god idé. Se her. A beautiful balloon til din lille veninde. Et voilà. Den engelske mimiker, Ray Gray. Se, vi fortsætter programmet her med at præsentere et særdeles spektakulært luftnummer. Se, startbanen er gjort klar, og her kommer artister, der har valgt at suse rundt oppe under cirkuskuplen, hvor de præsenterer deres dristige luftnummer. Mine damer og herrer, de bærer med rette stjernenavnet The Antares. Antares.
sommerhøren sætter vi lækker an til landingen. Og piloten og mandskabet håber, de har haft en spændende flyvetur. Og takker, fordi de fløj med Antares. Ja, drenge, så er det giganternes tur i manegen. Forstået på den måde, at her kommer Bennevejs indiske kæmpe elefanter. 16 tons i manegen dirigeret af kæmpe Bennevejs, der hver år sætter en ære i at producere og udvikle et nyt og spændende elefantshow til os. Her kommer Biasini Girls. Indiske kæmpe elefanter, Thai, India, Siam og Ceylon og elefantdomtøren Kim Bennevejs. Her har vi fire Sinny Girls. Her har vi kæmpe elefanterne og domtøren Kim Bennevejs.
sinde gørelse, enten vi skal kæmpe elefanter og elefantdomtøren. Kæmpe Bennevejs. Cirkus Bennevejs er tilbage på næste lørdag med nye cirkusnumre 2005.